Undskyld, jeg ikke lige fik slut på, fordi jeg var ret optaget. Og jeg snakker ikke så meget heller, så ja, det ved jeg godt. Men jeg ved bare ikke rigtig, hvad jeg skal sige til Minecraft. Altså, det er Minecraft, altså. Jeg kan ikke rigtig kommentere på det. Hvis du er CSGO, så var det sådan noget. Fuck dig. Det er bare sådan noget. Så order for det her. Jeg synes svenskab er lidt fucking flot. Det er bare smukt. Det ser bare mega magisk ud, så også jeg synes ikke det sådan ser grimt ud, men jeg synes bare det ser mega fedt ud med alle de der flyvende blokke og sådan noget. Jeg synes ikke det ser sådan rigtig så dumt ud. Det er min hesten op. Det var faktisk være fedt at have en bog her. Bare sådan med skue, leders kongerige. Eller her, bare sådan lille. Den lille dreng på bakken. Det er dybt. Fuck yes. Så ja. Nej, morfar, du kan bare tage kabinen ud. Altså, man skal sidde sammen, når man spiller Minecraft. Ellers er det ikke sjovt at se. Altså. Ja, lige der. Hvor er ikke for hende? Ja, udgangen. Og så har vi ferie ude, så. Så ja. Der er ikke sådan rigtig noget at snakke om, når det er bare Minecraft, tænker jeg. Hvad skal man snakke om? Specielt når man er alene. Ja, nu miner jeg kul. Hvis du ikke kunne se det. Og nu er jeg stoppet med min kul. Hvis du ikke kunne se det. Haha. Die, bitch. Så. Så. Hvad? Granit. Ja. Gunpowder.
Jeg har mistet nogle af dem. Hvor gammel hun ser ud. 21, Det kunne være mega... Jeg tror faktisk gerne, jeg vil bo i sådan... Jeg ved fuck, hvad jeg gør. Oh my god, jeg ved, hvad jeg gør. Best idea ever made. Jeg bygger et træhus ud af rigtig træ. Du ved, altså... Sådan, hvor det bliver til træ, hvor jeg bor inde i et træ. Hvor jeg bygger mit... Sådan Hobbiten-agtigt, bare træ. I stedet for de der jordhuller. Altså... Det bliver godt. Det ved jeg allerede, det bliver godt. No questions, det bliver godt. Oh shit, there's someone that's going to die now. Hvad snakker jeg om? Wow. Og de der konkurrencer, der er på nettet der, der er mange forskellige konkurrencer, hvor man kan studere, jeg går ned til den og ser, og så går jeg ned under opslag, om der står noget om den er falsk, fordi de sidste 3 gange, der har været noget, som det gør. Det ved jeg ikke selv, men det er jo bare nogen, der gør det for at være opmærksom på en anden måde. På den her butik her, ikke? Det er død. Fuck. Det kender ikke noget til det kender ikke noget til. Men så er de fået rigtig meget til at klikke på. Og så måske ved de godt noget om det. Så er de fået 10 Åh, fuck. Så er det der, Okay, hvorfor gør jeg ikke det her? har de fået gratis reklame. Det har de jo, det er jo det, de har. Jeg er begyndt at skrive, jeg kender ikke det. Fordi hvis man bare så lige kigger der, så er det her. Det er altid lige tryk på selv deres hjemmeside. Så de gør deres opslag sammen, så er det opslag fra ser man nogen, der skriver, at det er ikke noget til. Det skal ud af. Det er der mange, der ser meget af det. Det koster ikke noget, fordi det koster som opgave. Det koster noget, men det er ikke konkurrence. Ja. Sådan, mand. Kraften til godt ud. Ja, det rører fandme hurtigt. Nu skal jeg se. 8 minutter. Der er ikke lang tid tilbage. Jeg ved ikke. Ja, mange år. Undskyld, hvis I ikke kan høre mig lige nu. Den her, der er heller Den er træning. det der med håndladet der. Jeg skal lige se, hvor den lige er. Yes, det er det rigtige sted. Ja.
Hvor fanden er det? Der er han.